Skat de har netop offentliggjort et nyt styresignal vedrørende holdingselskabers og kapitalfondes ret til fradrag i forbindelse med køb af selskabsandele og i forbindelse med den løbende drift. Og det, der er væsentligt at bemærke her, det er, at holdingselskaber og kapitalfonde fremadrettet vil under de rigtige omstændigheder kunne opnå fuld fradrag for de her omkostninger. Og bagudrettet, hvis de har haft det rette setup, vil de kunne søge momsen retur for de omkostninger, de har afholdt bagud i tid, hvis de ikke allerede har taget det. Betingelsen for det her fradrag, det er, at holdingselskabet eller kapitalfonden leverer managementydelser ned i det datterselskab, som omkostningen vedrører. Vi har et holdingselskab, som køber eller ejer et datterselskab, og i forbindelse med købet eller den løbende drift, der afholder holdingselskabet så nogle momspligtige udgifter, indkøb. Betingelserne for at opnå fradrag for de her omkostninger, det er, at holdingselskabet leverer momspligtige managementydelser ned til datterselskabet. Der er visse punkter, som styresignalet ikke tager stilling til efter vores vurdering. Blandt andet så siger det ikke noget om, hvor stort det her management fee skal være, for at man kan opnå fradrag på omkostningerne. Styresignalet indskrænker typen af ydelser til at være managementydelser, momspligtige managementydelser. Og det sidste er, at det kan være svært for kapitalfonde at fakturere det her løbende management fee ned. Vi har arbejdet med en model, som vi mener, der løser de her problemstillinger. Så man kan sige, der er kommet et nyt styresignal. Det ændrer dansk momspraksis. Det betyder fremadrettet, at holdingselskaber og kapitalfonde potentielt kan opnå fuld fradrag på visse typer omkostninger. Og så indebærer det, at man bagudrettet under visse omstændigheder kan samle et momsfradrag op, som man ikke tidligere har opnået.